unger. Vi kan lige nå en lynhurtig snak, inden vi skal igen. Grevling, hvad har du med? Jeg har æg med. Ah, det ser godt ud. Og hvad med dig, Vedder? Makrel. Melon. Men jeg er nu mest til en god revolution. Nej. For den. Ej, vi får den bedste tur. Skal vi ikke synge en sang? Ja! Yeah! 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 Hanen, her kommer heldene. Vi skal ud og ligge i teltet. Under himlen, hold der. Med 17 nye stationer fordelt over hele byen, er du hurtigt videre.